Hej guys, jeg sidder lige nu i min bil, og jeg vil teste de her freeze-dried candy. Og jeg ved egentlig ikke, hvad det er. Og min mor og min brødre har lige smagt det, så nu vil jeg smage det. Og ja, jeg tænker bare, at vi kan tage en farve. Og der står sour, så det må være rigtig surt. Okay, så tager vi bare en farve. Grøn. Okay, jeg prøver. Hold op. Det er godt nok surt. Jeg tror, det var med æble, jeg fik. Der kom lige en mand. Når vi er i gang, så kan jeg jo lige smage en til. Lilla? Eller lyserød, eller hvad det er. Det smager lidt af kirsebær. Kirsebær. Det var lidt suppe. Ja. Jeg vil lige rate dem. Den grønne giver jeg 6 ud af 10. Og den var lidt sur, men der var faktisk ret meget smag i, så det var jo godt. Den lille giver jeg 8,5 ud af 10, for den var sådan sød og sur. Og så var der også virkelig meget smag i. Nå, men det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!